Det er aller sidste dag, at Tivoli har åbent for deres julesæson herinde i København. Og så starter deres sommersæson fra marts måned. 31. marts åbner de for deres sommersæson her i Tivoli. Jeg håber meget, I kan komme i dag og se det aller sidste snas af julepynten. Julen var lige til påske.